Hvad så alle sammen, og velkommen til endnu video og endnu en episode af vores Draft til Profit. Fjerde episode, og som I kan se på det her meget, meget flotte overlay, så på de første tre episoder, der har vi altså fået en profit på 141.957 coins. Og den eneste forskel fra de andre videoer til i dag, er, at jeg er gået over på min Xbox-account i dag. Og det gør jo egentlig ikke noget, fordi pointen med serien er ikke at opbygge én konto. Det er bare at se, hvor meget profit vi får. Og lige nu har jeg brug for coinsene på Xbox, og jeg har brug for træningen på Xbox. Så jeg tænker bare, at vi skal komme ind til det og få lavet en draft. Og som I kan se her, så er transferlisten tom, og vi har 27.141 coins. Det har jeg selvfølgelig skrevet ned. Og en anden ting, som folk de skrev til de seneste to videoer, tror jeg, det er, at folk vil gerne se, hvor lang tid det tager, så jeg har sat et stopur op. Jeg ved ikke, om jeg kan sætte det, om jeg er god nok YouTube redigeringsmæssigt til at kunne sætte det ind på selve skærmen, imens videoen kører. Det kunne være ret sejt, så det vil jeg lige undersøge, når jeg sidder og redigerer videoen. Men ellers så får jeg altså at vide bagefter præcis, hvor lang tid det tager. Og yes, vi skal ind og spille en draft. Jeg kan faktisk ikke huske, hvor mange draft jeg lige har spillet her på Xbox. Det kan vi se her. Det er ikke gået så godt. Jeg har spillet 6 drafts og har faktisk kun vundet. Jeg har tabt 3 af dem, som jeg har vundet 3 også. Så det er ikke så godt, men vi deltager med 15.000 coins, og det var altså minus 15.000 til profitten, og så skal vi simpelthen vælge en formation. Og jeg tænker, jeg går med 4-4-2 normalt, fordi at det er en formation, jeg overvejer at spille med min normale hold, så derfor synes jeg, at den skal prøve. Så vi får Cristiano Ronaldos Champions League-kort som det første kort, og det er ganske udmærket. Hvad går vi så efter her på angriberpladsen, den nummer 2? Okay. De kan godt lide de nye Champions League kort. Der er næsten ikke andet. Kan det være, at vi skal gå efter et fuld Champions League kort hold? Ja, det kommer der så ikke noget af her. Der er ingen af dem her, jeg kan bruge til noget som helst. Så vi tager Snodgrass, fordi han er fra Premier League. Venstre siden. Kan vi få noget godt der? Kostic, Carrasco, Pettisic. Okay, jeg tror faktisk Pettisic, han er udmærket. Trods alt også fra den italienske Serie A. Ikke tit, jeg går efter fuld Serie A hold, men det kan vi altså godt her. Brozovic, han er bare ikke særlig god. Så jeg overvejer lidt at gå med Zakaria, fordi han er ret beast. Det gør jeg. Nogle gange må man tage nogle valg, som er ret sindssyge. Lucas Leiva. Det er godt nok nogle langsomme spillere, så jeg tænker bare, at jeg går med Lucas, fordi han trods alt er fra Serie A. Højre bakken. Der har vi heller ikke noget vildt godt. Vi har Traoré fra Rennes, som er den med mest pace. Det går vi med. Man skal have noget hurtighed nede bag ved venstrebakken. Heller ikke noget helt vildt godt. Men endnu en fra den franske liga. Så det kan være, at vi skal gå efter fuld fransk midterforsvar. Det er godt nok svært at få gode spillere på alle positioner, synes jeg. Men Upamecano er i hvert fald ikke god, men udmærket. Og kan linke med kammerat på venstre kanten. Og er der nogen af dem her, der linker til nogen? Giver et fuld link. Trap? Nej. Det er der ikke. Men vi går med Trap, fordi han giver det mindste grønning. Så 70 kemi indtil videre. Det er jo bare super ringe. Vi får til gengæld Vashlik her. Ham sætter vi ind, fordi han giver kemi til Diego Carlos. Så skal vi godt nok have noget bedre nu. Nu skal vi tænke lidt på kemi. Nelson Semedo, går han overhovedet ind? Nej. Telles? Heller ikke. Så jeg går bare med Semedo, fordi han er god nok som indskifter. Og så får vi dem her igen. Meunier giver heller ikke rigtig noget. Telles tager vi bare. Jeg tænker, at Semedo han alligevel giver sådan lidt mere. Plus 6 i kemi. Okay. Uha. Det er ikke så godt det her. Der kunne jeg måske have fået noget kemi, hvis jeg havde tænkt lidt mere over det. Lo Celso. Eller Valverde. Nej, vi har jo ikke den spanske liga. Og Ashley Young. Vi bliver nødt til at gå med Ashley Young for at få lidt X. Vi får ikke engang mere kemi af det. Nå, jo, hårde tider. Hvad har vi så her? Tager Lukas Andersen, fordi han dansker. Brozovic, Courtois. Courtois giver ikke noget. Brozovic kan godt i sidste ende give mere kemi, så lad os gå med ham. Trezeguet. Ej, det er godt nok en ringe draft det her. Det er altid noget, vi har Ronaldo, som forhåbentlig kan carry os lidt. Jeg vil så gerne have sådan som indskifter, men jeg føler bare, at jeg er tvunget til at tage Carles Puyol. Er jeg ikke det? Føler lidt, han er bare slow. Altså, han er virkelig slow. Jeg kan ikke bruge ham til noget som helst. Så vi tager sådan. Det er vigtigt at have gode spillere, end det er at have fuld kemi. Så det er i hvert fald rimelig overbevist om. Hector Bellerin. Højre bak. Hvad får vi her? Kan vi få en stor spiller, der kan ændre noget for os her til sidst? Ikke på den her position. Vi tager Davis. Og så på den sidste plads.
Åh, det er skidt det her. Der tager vi Renan Lodi, tror jeg. Nå, jeg vil lige sætte holdet op og se, hvor meget kemi jeg kan få. Okay, så det ligner altså ikke, at jeg kan få mere end de her 88 kemi, men til gengæld så har vi Zakaria, vi har Davis og vi har Son på bænken, som jeg tænker at skifte ind i stedet for Snodgrass, Lucas Leiva og måske også Brozovic. Men det finder vi ud af. I hvert fald så ser holdet sådan her ud. Selvfølgelig kommer vi til at få en lille smule mere kemi nu, fordi vi har så mange ligaer, så en træner må det give et eller andet. Diego Maradona gav plus 1. Og så tager vi Dean Smith, der giver plus 2 og giver os i alt 90 i holderen. Og det er godt nok, det er godt nok ikke det bedste draft, jeg nogensinde har set. Men jeg tænker, med de rette instrukser og de rette indskiftninger, så kan vi måske godt få noget godt ud af det. Så lad os komme ind til første kamp. Første modstander ser sådan her ud. Fuld Premier League hold og nogle ganske udmærkede spillere. Son, De Bruyne, Werner, Grealish ind på midtbanen, Partey. Ikke det bedste forsvar, så forhåbentlig kan vi straffe ham ved at være god offensivt. Men nu vil vi se. Jeg tænker i hvert fald bare lige at tage jer med ind til de første par sekunder af kampen, hvor jeg lige beslutter mig helt præcis for, hvad det er, at jeg vil gøre. Jeg har valgt at lave min defensive taktik, balanceret, ikke så meget der. Vi skal have Perisic ind i midten, og så skal vi også have Zakaria der. Det vil sige, så skifter vi Davis ind på venstre kanten, Son ind på højre kanten, og så tror jeg, vi skifter Son op i angrebet. Og så er det jo faktisk, hvis man kigger på det her hold og tænker, okay, der er fuld kemi, så er det jo faktisk et ret godt hold. I hvert fald ikke en undskyldning, hvis jeg ikke vinder draften. Men lad os komme ind til det. Kom så. Hvor er det godt lavet her, Ronaldo. Og uden om keeperen. Og 1-0. Inden vi får udskiftningen, så scorer vi altså til 1-0. Og den der Elastico, den, ja. Jeg ved ikke, hvor han skulle hen. Men nu har vi fået alle vores bedste spillere ind. Jeg tror, jeg vinder den kamp her. Sådan. Lacroix uden om keeper igen. 2-0. Heung-min Son. To meget ens mål, i hvert fald to mål, hvor keeperen ikke rigtig har nogen chance. Og ham er en spiller, trods alt også tremandsforsvar. Det kan godt være noget af det, der gør det svært for ham at indrømme. Son er sted igen. Han mangler altså noget pace i det midterforsvar. Og over modsat ligger Dybala. Dragback. Udenom keeper. Aflevering. Og Golazo. 3-0. Cristiano Ronaldo. Og hvis han ikke ragequitter, så kan det gå hen og blive rigtig grimt for ham. Og en ting, jeg lige vil sige, jeg har fuldstændig glemt at sætte stop ud til. Det skynder jeg mig at gøre. Bum, så kan I se, at det startede nu. Det vil sige, at vi nok lige skal, ja, i hvert fald sætte et par minutter til. Det er præcis 12 minutter siden, jeg startede med at optage. Så det er nok 8 minutter siden, jeg startede med at lave draftet. Så det husker vi lige. Ronaldo, han er alt for vild. Altså, nøj, hvor vildt jeg ønske, at jeg kunne få råd til Ronaldo på mit mainhold, fordi han er ikke til at stoppe. Over modsat finder vi Dybala over for modstanders hurtigste mand i forsvaret, Cancelo. 1, 2, 3, 4. Boom. 5-0. Ronaldo er sted igen. Er det et lille chipmål, vi er ude i? Det er det. 6-0 efter 45 minutter. Perisic, kan han finde en ind i feltet? Det kan han, og det er selvfølgelig Ronaldo. Helt ud, sådan, lang hjørne, easy, bum, 7-0. Davis, 4 stjerner skills, lille scoop. Og så smækker han op i hjørnet til 8-0. Så Davis er altså afsted igen. Hurtigste mand på banen. Udenom giver. AI-block. Nej, han scorer faktisk 9-0. Let's go. Hvis det skal blive 10, så skal det måske være nu Cristiano Ronaldo udenom keeper endnu en gang 10-0 i første kamp. Okay, måske bliver en lidt langtrukken video med alle de mål her, men forhåbentlig bliver de andre ikke lige så målrige. Men ikke desto mindre, så tænker jeg da ikke, I skal snydes for endnu en. Det tænker jeg så godt, I skal. Boom! Ronaldo 11-0. Boom. Og kampen ender her 11-0. Og Ronaldo går pænt hen og beder om kampbold. Det kan jeg egentlig godt forstå. Jeg har en fornemmelse af, at han scorede en, ja, 6 mål. 2 til Son, 2 til Davis, en enkelt til Dybala. Og 11-0, det er min største sejr i år indtil videre. 11 skud på mål. Det er effektivitet af høj klasse. Lad os komme ind til anden kamp. Vores anden modstander kommer frem på skærmen her. Og han har Cristiano Ronaldo, som vi jo ved, hvad han kan. Han har også Allan. Han har faktisk en okay god midtbane med Partey, PDS og Allan. Godt forsvar også.
han er faktisk god på alle positioner, og har også 100 kemi, så 186 rated draft, det tror jeg faktisk ikke, jeg har prøvet. Jeg tror kun, jeg har prøvet 185, så det skal nok blive spændende. Ah, han, det sgu flot sparke ind. Jeg rykker langt, og han skyder med venstrebenet kort. Den havde jeg ikke lige set komme, så respekt til ham. 1-0. 0-1 er det jo så fra min tid af. Boom. Ronaldo, han er så vild. Hvor er det flot spillet. Og en lille magidig spænd, og så står der lynhurtigt 1-1. Og efter de første 45 minutter, der står der altså 1-1. Og efter de to scoringer, der må jeg sige, der har det været min kamp. Han er stadig en lille smule farlig på kontra, men jeg har været god nok defensivt. Forhåbentlig kan vi få scoret i anden halvleg. Jeg tænker lige at bytte rundt på Dybala, sådan kommer op foran. Jeg føler ikke rigtigt, at jeg får brugt kanterne så godt i den kamp her. Der får vi altså sat hans defensive midtbane. Og hvem har han der? Trent? Trent er ikke nødvendigvis hurtigere. Sådan. Bang. Over i lang hjørne. Let's go, sådan. Så meget, meget mærkelig afslutning. Sådan 360, hvor han lige smækker den over i lang hjørne. Planen var at skyde kort, men jeg fik heldigvis ændret det. Og måske var det faktisk også den eneste side, han kunne skyde til. Lille reverse elastico. Ud til Davis, kan han spakke den i lang hjørne. Det ser mærkeligt ud, vi får den igen. Kom nu, Sonny. 1-2. Bang. Han brænder. Der prøver vi at trække en manuel offside-fælde, hvis man kan kalde det det. Og det går helt galt. Ronaldo, lang hjørne. Okay. Hans anden skud i kampen. Hvilken kasse. Ronaldo smadrer den fuldstændig. Og det er altså efter, vi lige har brændt den der kæmpe dobbeltchance ned i den anden. Ja, vi må bare spille videre og håbe, at det var hans lucky punch, det her mål. Der får vi fat i bolden og sender Ronaldo over for Joe Gomez. Han glemmer den skudfinde her. Over et langt hjørne. 3, 2, let's go Ronaldo. Clutch. Ronaldo sakshus, men er stadig igen skyder kort. Jeg rykker kort, men den går hen alligevel. Jeg ved ikke, hvordan han kan blive ved med at score på alle sine skud. Det er hver gang, jeg lige kommer foran og tænker, okay, så scorer han ikke igen. Og så sejler vi lige lidt i forsvaret, og han smadrer den ind med Ronaldo. Det her, det beviser, hvor god Ronaldo er, synes jeg. Jeg ved ikke, har han scoret alle mine mål og alle hans mål, muligvis. Det er ret sindssygt. Sådan, kom nu. Over i lang hjørne. 4-3 i det 88. minut. Det kan næsten ikke gå galt nu. Og nu har jeg sikkert jinxet det, så nu går han op og scorer. Uha. Og der slutter kampen. Gudske tak og lov. Jeg må lige tørre svedet af panden, fordi han var effektiv, godt nok. 4-3, og jeg skulle faktisk lige have været inde og tjekke Ronaldo, men jeg vil lige se. Okay, han havde et enkelt skud inden for rammen, som ikke gik ind, men ellers så var det da godt nok min kamp. Men Ronaldo scorede 2 mål her, så han er altså op på 8 mål efter de første 2 kampe, og vi skal bare videre til tredje runde. Og vi kører igen. Tredje runde bliver Mbappé, og næsten et fuldt Champions League-hold. 3 spillere, der ikke er Champions League-spillere. Ikke det mest skræmmende hold, jeg nogensinde har set. Vi ved jo, at Mbappé er god, men der har jeg Ronaldo på den anden side. Forsvaret, der har en Varane, men til gengæld Luis Felipe på den anden plads. Så må det ikke, at vi godt kan drille ham her, det håber jeg. Sådan. Jeg ved ikke, vi muskler os igennem over på venstresiden, og så gør sådan. Det er altså til 1-0, og vigtigt at komme foran mod ham her, fordi han, jeg ved ikke, om jeg er så fejl nu, men han virker okay god. Han har haft en enkelt chance, men laver nogle ting, som de fleste gode spillere kan. Man kan sige, i FIFA 21, der skal heller ikke så meget til at være god. Men alligevel, vi skal helst ikke tabe. Sådan, bang, 2-0. Easy, lille reverse elastico, en stikning til sådan, og så banker den altså ind. Ja, der var lige en dybdebold derude på kanten, som Diego Carlos, han altså ikke ville røre ved. Jeg ved ikke, om der var et eller andet på bolden, men han scorer, desværre. Vi fører 2-1 ved pausen. Den føring, synes jeg, burde have været større. Mest af alt, fordi jeg ikke synes, han burde have scoret sit mål, men sådan er det nogle gange. Han er dygtig nok ham her og laver nogle ting, man ser en del i Vegan Liga. Altså sådan meget metaspiller. Men ja, jeg synes, vi gør det bedre. Der finder vi ham. Ronaldo. Kort hjørne. Bang. 3-1. Let's go. Enten så er det rage quit, og ellers så vil han lave nogle taktiske indstillinger. Men vi tager en 3-1-føring. 100%. Han quitter faktisk ved 3-1. Og Ronaldo scorer kun 1 mål den her kamp, så vi er oppe på 9 mål. Men må ikke, at Ronaldo godt kan lave et lille mål i finalen, og derved komme op på 10 styks i en enkelt draft. Så når vi til finalen, hvor vi endnu en gang møder et fuldt
Premier League hold, hvor at forsvaret, der er en rigtig god spiller dernede, Kyle Walker inden for resten ser, jo Trent er også okay, men venstre siden af forsvaret ser ikke så god ud. Så lad os se, om vi ikke kan udnytte den. Åh, oh, Dybala! Det er så smukt. En lille roulette, som gør, at vi kommer alene igennem og scorer til 1-0 efter blot 4 minutter. Fantastisk mål, Dybala. Og den her kamp, den er nærmest hurtigt afgjort, inden han kan nå at være med i den. Min modstander 2-0. Cristiano Ronaldo, hans 10. mål i draften. Og igen, så råber vi altså bare bolden med det samme. Okay. Ej, han chipper. Åh, oh, chip life. Jeg skal i hvert fald vende mig af med det, når jeg kommer ud med målmanden, fordi så kan de jo chip hver gang, hvis de bare, ja, hvis de bare er sølv-3-spillere. Men ja, efter en god start, så fik han sat noget pres på, som gjorde, at ja, han simpelthen havde bolden nærmest i 5 minutter, og så i sidste ende fik han lagt en lang bold, hvor jeg satsede, og vi indkasserede desværre. Ronaldo, barn, 3-1. What? No way! Det forstår jeg simpelthen ikke. Hvordan? Altså, gik den igennem målet, eller hvad? Det var jo... Det var helt sindssygt, at den ikke går ind, den der. Så må vi lige tage et angreb mere. Bum, der var den. 3-1. Jung, Min, Son. Nej, ikke igen så noget der. Og så chipper han igen. Ej. Åh. Lidt frustrerende finale, fordi jeg er sådan 500 gange bedre end ham her, men det er altså, det er to gange, hvor jeg har satset lidt for meget. Den her burde jeg selvfølgelig have fået med Upamecano, men ja, 3-2 i stedet. Jo. Så slår der altså lige pludselig 3-3. Det giver absolut ingen mening. Det er faktisk, det er et ganske flot mål, det der. Han viser, han kan andet end at udnytte det lob, den lobbog der, men det er godt nok ringe af mig, det her. Det er godt nok ringe. Det må jeg sige. Så 3-3 ved pausen, gutter. Ja. Det er super. Hvad stod lige, jeg havde haft? 71% boldbesiddelse. Yes. Og det er altså en ægte kontramand, vi møder. Ligesom vi jo har gjort 60 gange. 60 gange i VL den her weekend. Så må ikke, vi vandt et par stykker af de 60, så må ikke, vi kan vinde den her også. Han bliver ved med at kunne komme afsted på de grønne træer der. Og dejlig takling. Nej, så går vi frispark. Hvordan? Altså, jeg har sjældent set så meget ren bold. Lige før jeg har lyst til at lade ham score, bare for at jeg kan tage den med i videoen. Altså, hvad i alverden foregår der? Han rød timer, og det bliver et godt skud. Hvad foregår der? Oh. Han rød timer igen den her gang. Score. Er han dog ikke tæt på at score? Det var da fornøjeligt. Han rød timer hele tiden. Hvad laver han? Er det en bug, eller hvad? Så er han af Ronaldo, der skal den være langt hjørne, 4-3. Åh, altså jeg er ikke irriteret, jeg er bare sådan overrasket over, hvad de ting, jeg ser i denne kamp. Så 3-3 på nuværende tidspunkt, det er jo ikke, det er ikke så godt, fordi at der burde have, eller 4-3 er ikke så godt, fordi der burde have stået en del mere. Han har Gabriel Paulista, tidligere Arsenal-spiller hernede i forsvaret. Ham burde jeg kunne score mod hver gang. Ikke med jer i blok. Sådan, alene igennem, uden nogen keeper. 5-3, let's go. Det burde være nok til at vinde kampen, håber jeg. Alfonso Davies afgør tingene og sagerne. 6-1, vi vinder endnu en draft, 4 ud af 4 i den her serie. Og så håber vi bare, at rewardsene bliver ja, lige så gode, som jeg synes, Ronaldo han var i den draft her. Det var godt nok vanvittigt. Lige nu der mangler han en højre bak, så det skal vi selvfølgelig bare udnytte. Jeg stedet med Ronaldo første gang. Boom. En enkelt berøring. Mål. 7-3. Cristiano Ronaldo. Hvilken kæmpe fornøjelse. Og så skal vi altså håbe på at få nogle gode rewards nu. Og vi skal selvfølgelig lige kigge på Ronaldo. Om ja, hvor mange mål han scorede. Meget fortjent den her kamp. Jeg forstår slet ikke skudstatistikkerne. Han må have haft mange kontrachancer, som jeg ikke lige har set. Men ikke desto mindre. Ronaldo han havde 9 mål før den her kamp. Og nu har han altså 12 mål i en draft. Det vil sige hat-trick i gennemsnit, hedder det. Så fornøjelse. Glad os få noget godt. Vi har ikke fået
alle de drafts, jeg har spillet indtil videre, jeg har ikke fået coins endnu, og jeg har ikke fået en 100K-pakke. Jeg tror, jeg har fået en 50K-pakke to gange. Men jeg kan ikke lige huske, om jeg har fået det her i serien. Men i hvert fald, hvad får vi? Vi får de dårligste rewards endnu en gang. Det mener jeg ikke, det er første gang. Men vi starter bare med en guldpakke. Jeg fik faktisk Genie Wijnaldum i en 5K-pakke her forleden. Squad Battles Rewards sølv 2. Så hvem ved, man kan altid være heldig. Det var vi ikke lige her. Men vi skal i hvert fald sende det hele på transferlisten, så vi kan sælge det hele og se, om vi ikke kan få noget overskud. Jeg skal jo bare have en sjælden spiller, der går for noget lidt, og sådan nogle, måske en chemistry style eller sådan noget, så er man nærmest sikret overskuddet. Og ja, det har altså været den, hvad hedder det, draft, der har taget klart længst ting. Længst tid hedder det. Og lige nu, der står stopuret på 58 minutter, det vil sige, når vi har åbnet alle pakkerne, så er det vel cirka en time, kunne jeg forestille mig. Så meget spændende. Nu kommer vi til de gode pakker, hvor der altså er 12 spillere i hver pakke. Det vil sige, vi skal bare have 10-15k ud af de her 12 spillere. Eller 24 spillere. Lad os se, kan vi få Bort? Det kan vi. Fransk. CDM. Matuidi. Jeg skulle lige til at sige, at han ikke inform, men det er selvfølgelig, fordi han lige har fået en SBC watch to watch. Så ja, okay. Ikke det bedste. Matuidi. Ikke noget, der kommer til at være i nærheden af at gå for noget. Jeg ved ikke, om nogle af de her non-rares går for noget. Det gør de rare gør i hvert fald ikke. Men lad os se, om der ikke ligger noget i den sidste. Det var ellers fedt at få et board. Og så skal vi selvfølgelig stoppe tiden. Kom nu. Giv mig en walkout. Okay, ingen walkout. Giv mig et board mere. Eller noget andet godt. Få et board. Spanien. Er det godt? HB Cabral. Sergio Roberto. Er han 84? Han er 83. Okay. Så han går nok ikke for det store, men i det mindste fik vi to boards i to 25K-pakker. Og det vil altså sige, at jeg stopper sgu bare tiden nu. 59 minutter, 5 sekunder og 7 millisekunder. Og så startede vi jo uret lidt for sent. Så det var altså så lang tid, det er cirka 2 i dag. Og så vil jeg vende tilbage, ja, om en time for mig, når jeg har solgt det hele. Og for jer om et sekund. Så har vi altså fået solgt alle ting her en time senere, og som I kan se, så var der altså ikke nogen, der gik for specielt meget. Vi går ud med et lille overskud. De to boards, Matuidi og Roberto, gik for 2200, 2800, og så var der ellers en del af dem her, der gik for sådan 6-700, og resten blev kviksolgt, alle dem, der ikke blev solgt inden for den første time. Så hvis vi går over på det andet overlay, så kan I se, at vi i dag har tjent 6113 coins på cirka en times draft, og det er selvfølgelig ikke særlig meget, men vi fik også de dårligste rewards, og fik ikke rigtig noget i rewardsene. Så jeg vil stadig sige, at det er ganske udmærket at komme ud med profit. Så i hvert fald, venner, tusind tak, fordi I har set med. Jeg arbejder stadig på det der med klokken. Jeg har lige redigeret hele videoen, inden jeg optager det her. Og jeg kunne desværre ikke rigtig få det til at fungere. Men jeg håber, at jeg til en af de fremtidige videoer kan få det til at fungere med, at der er et ur på skærmen. I hvert fald, hvis I nyder den her serie, så må I rigtig gerne smide videoen, like og subscribe til kanalen. Det har I været sindssygt gode til her på det seneste. Og ellers så vil jeg bare sige tak for i dag, og vi ses i næste video.